Når man introducerer projektbaseret læring til lærere, så vil de oftest tænke, at det er kaos. Min erfaring med at bruge didaktiske redskaber i projektbaseret læring er, at der kommer rigtig meget struktur over undervisningen, og at vi stiliserer elevernes læring. Vi kan rigtig godt lide at bruge den bog her fra Klimacirkus, når vi i lærergruppen skal planlægge og reflektere over vores projektbaseret læringsforløb. Når eleverne får lov til at arbejde med projektbaseret læring, oplever vi nogle elever, der tager ejerskab over deres læring. Vi oplever motiverede elever, som kommer til undervisningen og er medskabende, i stedet for at være passiv tilskuere til deres læring. For mig er de tre fedeste ting ved PBL, det er helt klart samarbejdet, man har på kryds og tværs af klasserne og med sin gruppe. Så er det kreativiteten, netop det, man får lov til at bruge sine hænder og bruge sin hjerne til at tænke meget kreativt. Og den sidste vil nok være motivation, at man har lyst til at færdiggøre sit arbejde, så man har faktisk en lyst til at blive i skolen i stedet for at tage hjem. De arbejdsredskaber, vi bruger rigtig meget i bogen, er de fem typer. Hvor vi går ind og taler om, hvordan vi kan lave variation i forhold til årsplanlægning. Ydermere har vi fire fokusområder om året, hvor vi arbejder intensivt med et af de otte grundelementer. Hvor lærerne får en præsentation, og så arbejder de med det løbende, eksperimenterer, udvikler, så evaluerer vi på det, og på den måde bliver bedre til at implementere PBL i vores undervisning. Modellerne giver os et fælles sprog på tværs af faggrupper og på tværs af fag. Det fedeste med projektbaseret læring for mig, det er, at man får meget det faglige med, så også faglig, vil jeg sige, faglighed. Her på Langebjergskolen tror vi på, at projektbaseret læring giver elever med stærke rødder og bæredygtige vinger.